Velkommen til min garage. Vi skal til garagen. Her har vi min første motorcykel er min tohjul crosser. Ja, en anden motorcykel. Motorcyklen, der er sponsoreret af Hvad skal vi kalde den? Ronso. I hvert fald det, den er sponsoreret af. Ronso. Bilforsikring. Og her er min Lamborghini. Og den er sådan set lette, og vi er nok til sådan en okay nice. Så vil I se en. Bugatti. Og den er godt nok ikke federe end en Z-type. Sponsoreret af ost og sandwich. Her er min 9F. Den er ikke god. Her har vi en BMX mountainbike og en racercykel. Sponsoreret af cykelforeningen. Så kan I se den. Stinger GT. Så vi kan se, har I nok lagt mærke til, at nogle af bilerne er der sådan et mærke her. Yes. Mærkeligt. Der. Og det er så bare sådan. Noget man kan få ved at gøre nogle ting. Kommer i højere ræk. Eller nej, du skal faktisk gøre nogle ting for det. Og her er min cheat. Så ja. Og han er sindssygt rig. Du kan lige se det her. Har 184 millioner. Jeg synes nok, det var overdrevet. Og her er min Infiniti. Jeg kan ikke helt huske, hvad den hedder. XF. I rød. Så ja. Ja. Så kan I lige se, hvad for en jeres kører i vores Z-type. Vi er stadig den eneste. Nej, vi skal ikke køre i Z-type. Og det var for denne gang i min garage. Vi ses. Hej. Hej. Det var det.